så hvad er det nu du vil? Jeg er super ren, når jeg gider, og det er sikkert, at jeg knipper industrien, inden jeg skrider. Mine damer og herrer, lad mig lave for altid. Er det kommet hjem til festen for en fest for jer? Er I kommet for en fest med os? Så kom på scenen, det er værd sådan en bøs. Kom til på scenen, det er værd sådan en tøs. Ej, jeg driller bare, jeg er bare lidt grov i munden. Hej, det godt? Jeg der sidder deroppe. Kom ind, hvis I føler for det. Også jer. Er det ikke dine venner, der med? Jo, det er det. Er det ikke dine venner, der med? Skal I så ikke komme herned? Det er bare en lorte dag, man. Er det ikke? Er det rigtigt? Lorte dag. Jeg så 100, når hun snorker. Det er ikke for at pisse. Hun er en snoring, jeg bliver større. Men når hun snorker, larmer hun værre. Hun bor en 747. Frem ved efter telefonen, kan mærke den vil klare. Det er mit arbejdsgiver, der spørger, hvad fanden det er, jeg laver. Jeg siger for at være ærlig, så er jeg lige vågnet. Han skal bare blive hjemme, for du fyrer, da det du slår. Der går ikke engang 2 sekunder, mand. Når ikke engang er svar, så det eneste, jeg hører i telefonen. En lastbil, der bare gør, så jeg smider. Det er slet for mig, men det er nok, jeg så hun er hul i gulvet. Gik om på loftet, tænker pyrt, kom vogn. Det mand, der klokken, den er ikke at kalde 9 om morgenen. Jo, helt ærlig mand, hvor fanden er respekten? Jeg har stadig sov på dagen, mand, jeg er ikke engang kommet ud af sengen. Det er bare en af de dage, hvor det hele går galt. Men det er helt normalt, for livet er en kælling, der voldtager dig anal. Og det her, det er bare en af de dage, yeah, yeah. Det er bare en af de dage, hvor det hele går galt. Men det er helt normalt. Men mit højre ben sover. Så da jeg tager mit første skridt, falder jeg bagover. Brækker om på foden, står hovedet mod natbordet. Så nu ligger jeg på gulvet og er helt fortumlet. Jeg vælter ud af soveværelset, så fuck, jeg skal have morgenmad. Sumler ud i køkkenet, og jeg åbner op for køleskabet. Men det er så tømt, at man skulle tro, der havde været indbrud. Så jeg må hellere smutte ned i Netto for at finde noget. Bilen er på værksted, så hjulene kan blive skiftet. Spørg noget til min cykel, så selvfølgelig jeg blev skiftet. Jeg overvejer hurtigt, om jeg bare skal stæle i. Men hele lortet er låst, så turen må blive på togbil. En halv time senere har jeg alt, hvad jeg skal bruge. Og det der, det går op for mig, min pungel er i skruen. Nu skal jeg bruge inventar på at gå tomheden tilbage. Og når jeg endelig kommer hjem, så skal jeg fandme snart en hel dag. Da jeg kommer hjem, der er jeg så fucking festet. At man skulle tro, jeg havde gået hele vejen fra Næstved. Nu er det kun en tune, der kan gøre dagen bedre. Men oh fuck, man, jeg har ikke mere play, man. Det var en af de dage, hvor det hele går galt. Men det er helt normalt. Fordi du er en kælling, der voldtager dig analt. Og det her, det var en af de dage. Det var en af de dage, hvor det hele går galt. Men det er helt normalt. Fordi du er en kælling, der voldtager dig analt. Og det her, det var en af de dage. Yeah. Har I haft en lortedag? Så lad os lave det til en fed aften. Så fuck you!